det er slet ikke så kryptisk, som det lige ser ud til. I skal lære det her matematiksprog, symbolsprog, som vi kalder det. Det formelle symbolsprog, det skal vi lære, lige så vel som vi skal lære tysk grammatik. Det gider vi heller ikke være. Okay. Showet, det kommer nu. Når vi skal beregne gennemsnit, også kaldet x-streg, så må vi spørge os selv, hvilke informationer vi har. Hvilke informationer har vi omkring de her observationer? Hvis nu vi har de præcise observationsværdier, altså x'erne, så kan vi jo selvfølgelig tage udgangspunkt i dem. Så kan vi lægge dem alle sammen. Det viser vi med så et sumtegn. Vi skal have lagt alle observationerne sammen. Nu kunne det være, at og så til sidst, så skal vi have divideret med n. Det er sådan, vi plejer at gøre, når vi beregner gennemsnit, ikke? Mm-hmm. Men nu kunne det være, at vi allerede havde observationerne stillet op i den her tabel med observationer, hyppigheder, frekvenser og så videre. Kunne det være, at observationsværdien 0 den optræder 4 gange, observationsværdien 1 optræder 7 gange og så videre. Så hvis nu det er sådan en tabel her, vi har at tage udgangspunkt i, så skal vi jo altså have lagt alle observationsværdierne sammen stadigvæk. Og det gør vi ved at sige, at der er 4 styk nullere, der er 7 styk ettere, og så videre, så videre, så videre. Så det vil være naturligt at tage hyppigheden og gange med observationerne. For eksempel 7 styk ettere, ja, hvis vi lægger dem sammen, så giver det 7. Med andre ord, vi tager altså hyppigheden og ganger den med observationsværdien. Og det gør vi i den her række, vi gør det også i den første række, vi gør det selvfølgelig i alle rækkerne. Og det skal vi have skrevet ind i formlen, sådan at der ikke er noget at være i tvivl om. Vi starter altså i den første række, så derfor laver vi sådan en lille tæller her, som vi kalder i. Vi lader i være 1 til at starte med. Det betyder, at vi kigger på den første række til at starte med. Så kigger vi på observationsværdien i den her række 1. Det er det så til at starte med. Og den ganger vi med hyppigheden i række 1. Så tager vi række 2 bagefter. Vi lader altså i være et 2-tal bagefter. Så kigger vi på de her tal. 1 gange 7. Og så fortsætter vi med at gå nedad i tabellen, indtil vi kommer ned til den sidste række. Lad os kalde den for række nummer k. Det skriver vi ved at skrive lille k heroppe. Vi starter altså i række 1 og slutter i række k. På den her måde så får vi altså lagt alle observationerne sammen, og til sidst så dividerer vi med n, nemlig antallet af observationer. Det er jo den gode gammeldags facon at beregne gennemsnit på. Vi lægger alle observationer sammen og dividerer med n. Det er det, vi gør der. Nu kunne det være, at vi i stedet for at kende hyppighederne, så kunne det være, at det var frekvenserne, vi fik oplyst. Så vi kender ikke de her hyppigheder, men vi kender frekvenserne. Det kan være, at vi ved, at 20% af observationerne, de ligger på 0, og 15% af observationerne, de ligger på 1, og så videre, så videre, så videre ned ad i tabellen. Hvis vi så altså har oplyst frekvenserne og observationsværdierne, så må vi beregne gennemsnittet på en lidt anden måde, nemlig ved at tage observationsværdien i den enkelte række, altså række i, hvor i starter med at være 1-tal og slutter med at være k, fordi der er k-rækker, det er nogle gange. Men de her observationsværdier, de skal ganges med deres tilhørende frekvenser. Fordi hvis vi kigger på det, vi har her, på divideret med n, så er det jo netop frekvenserne.
Så i alle rækker kan man egentlig sige, at frekvenserne skal ganges med x, altså observationsværdien. Så den form, vi har herovre, den må give nøjagtigt det samme som hele den her form. Fordi H over N, det er det samme som F. Ja, det er de to former, der er for gennemsnit. Nu når vi har en ganske almindelig diskret variabel, som vi kalder den. Hvis nu vi har intervaller herovre i stedet for, så kalder vi variablen for grupperet. Og en grupperet variabel, den må vi nødvendigvis håndtere lidt anderledes. Lad os nu sige, at intervallet til at starte med her går fra 0 til 2. Og det næste interval, det går så fra 2 til 4. Og så videre. Og lad os lige antage, at vi kender hyppighederne. Der er 2 her, og der er 20 her, og der er 15 her, siger vi. Så passer det. Kunne det passe med frekvenserne? Lad os nu sige, at det er det her datasæt, vi har. Vi har altså 20 observationer, der ligger et eller andet sted i intervallet fra 0 til 2. Nu er vi nødt til at gætte på, hvad de præcise observationsværdier kunne være. Er det 20 styk 0'er, eller er det 20 styk 1'er, eller er det 20 styk 2'er? Det gør selvfølgelig en forskel, når vi skal beregne gennemsnittet. Men det virker naturligt at gætte på, at det sådan cirka er 20 styk 1'er, vi har herovre. Vi gætter altså på, at observationsværdierne de svarer til midtpunkterne i intervallerne. Så hvis I lige tilføjer en kolonne her med midtpunkterne, intervalmidtpunkterne, så vil det så være 1, og det vil være 3, og så videre. Så når vi skal lage alle observationerne sammen, så siger vi til os selv, at der er 20 observationer på sådan cirka 1, og der er 15 observationer, der ligger på sådan cirka 3, fordi 3 det er intervalmidtpunktet her. Og så kører vi formerne igennem på akkurat samme måde som før. Vi erstatter bare de præcise observationsværdier med nogle gæt, nogle fornuftige gæt, nemlig intervalmidtpunkterne. Og så har vi de 2 sidste former i pensum.